Velkommen til helvede. Det er simpelthen sindssygt herude. Fordi her, der gemmer sig Mark, the man! The man! The man! Han er mega cool, han er sindssyg, han er terrorist. Velkommen til Fondcenter Aalborg. Hej Sofie! Hun har det fedt! Jeg hedder Mads, og jeg er teamleder herude. Her har vi i hvert fald Søren Kok, og han er vanvittig. I dag skal jeg vise jer rundt i vores center, og det bliver mega sjovt. Og her, der er en af vores helt nye superhelte i gang med at blive oplært. Lad os se, han er helt vildt i gang deroppe. Nu kommer toilettet. Og når vi har pauser ude, så hygger vi os helt vildt. Og hvad spiller de? Mario Kart! Så skal vi lige se, hvad der foregår hernede i dag. For vi skal være lidt stille. Herinde, der sidder Martin. Og han er i gang med escape room, så de løser den i dag. Det bliver svært. Yep, det var et lille indblik i, hvad vi laver herude i Fondcenter. Vi er super glade for at være i Aalborg, fordi at alle vores gæster, de er mega nice. Så Aalborg og omegn, det er det fedeste sted at være. Vi ses en gang. Hej hej.